Hvad så? Envifox her, og velkommen tilbage til en anden video. Velkommen tilbage til en anden anmeldelsesvideo. Hej Kendrix, hvad så? I dag der sidder vi inde på Quantity, KitBP server. En server, jeg har anmeldt fra lang tid tilbage. Det var sidst, så vidt jeg husker, 2019, jeg anmeldte Quantity sidst. Not sure. Det kan også godt være, at det var starten af 20. Noget den dur. Det rigtige første anmeldelse af Quantity, den vil blive linket op i øverst venstre hjørne med det samme. Her kan I se den første anmeldelse, jeg lavede af serveren, og den fik rigtig gode anmeldelser. Efter jeg havde lavet anmeldelsen af serveren, så endte jeg faktisk også med at arbejde for serveren som hjælper og senere moderator i en længere periode. Jeg kan ikke huske, om jeg blev admin, det tror jeg faktisk, jeg gjorde. Det var en rigtig hyggelig oplevelse, og jeg havde det rigtig hyggeligt herinde på serveren sammen med startteamet og Quantity. Kendrix herinde, som ejer det hele. Og det er sådan lidt en rum-temaet KitPP-server, og det har det altid været. På det seneste, så er efter at jeg ikke længere var der mere og gik videre til mig til egne vegne, der er serveren sådan lidt faldet fra grace. Vi havde rigtig, rigtig mange spillere dengang, men i dag, der sidder vi på ikke super mange herinde, og derfor kunne jeg godt tænke mig at prøve at lave en lille genanmeldelse af serveren, se hvad der er blevet lavet af andre ting, se hvad der er blevet ændret herinde, og hvordan mappet er blevet opdateret, og hvad der er sket siden sidst. Make sense? Den gang der, det var også før jeg fik min nye main account, Lunarat, som jeg sidder på lige øjeblikket. Og nu, Kendrix han spiller jo inde på, eller ham der ejer serveren, han spiller jo inde på CGMC en hel del. Så derfra har han taget kontakt til mig og spurgt om jeg ikke lige kommer ind og tjekker serveren ud igen, efter den er kommet med en masse opdateringer på det seneste. Så, hey Kjorti, 3 dage hack, nå. Jamen, okay. Godt scoret, Kendrix. Det er super. Det er godt at se, at der bliver taget hånd om hacker. Selve kittet herinde, hvis I højreklikker på hologrammet her, så kan I se, det er det main kit, I har. Det er det kit, jeg har på mig lige i øjeblikket. Hvis du dør med det, så ser det ikke ud til, hvis du dør med det inde i en mod en kamp. Jeg ved selvfølgelig ikke med, hvis du dør med det i arenaen. Du kan prøve at gå derind og se, om vi ikke bliver nakket. Arenaen er rigtig flot. Det her, det er ikke noget, jeg har set før. Jeg er helt vild med den måde. Okay. Hvad er det? Det var, jeg tror, sådan en pressure plate, det kommer til at klikke på. Det er ikke noget, jeg har set før. Det er rigtig godt lavet. Vi kan lige tage et kig på arenaen først, så for en gang skyld. Bare fordi nu er vi herude. Arenaen er... Jeg beklager selvfølgelig, at jeg har lidt lav FPS. Det er fordi, jeg render en video i baggrunden. Så det beklager jeg frygtelig meget. Det er kun i den her video. Det forsikrer jeg for. Så... det er rigtig fedt, der er control event herinde. Hvad er det for noget? Status ikke startet. Kontroller området markeret med orange farve i længst tid. I like that idea. Så der er sådan noget, det er sådan lidt fremtids space Star Wars-agtig theme herinde. Og jeg ved fra at snakke med Kendrix i sin tid, at han er en Star Wars-fan, så jeg er helt, helt sikkert med på den her. Det er rigtig fedt, at I kan se. Selve arenaen her er jo slet ikke noget som andre server. Det her, det er pure sci-fi dream scenario, og jeg, I love it. Jeg har altid elsket det ved Kendrix' server, at det er bare sci-fi, når det er bedst. Og som I ved, så har jeg en forkærlighed for sci-fi. Jeg mener, bare kig på min server engang, altså. You know. Mappet er helt sikkert et plus, og har altid været et plus. De har haft en del maps efterhånden. Det første map, jeg anmeldte dengang serveren var der en sidste, det var ikke så pænt som det her. Så jeg kan overhovedet ikke trække noget ned. På mappet her. Nu spørger han. Nu skriver han. Det er faktisk ham, der skriver til mig på Discord. Skal du se rumskibene? Sure. Jeg optager lige nu, by the way, skriver lige til ham. Så han er med på den. Vi lige prøver at gå tilbage til spawn herinde. Mappet herinde er meget, meget unikt og nyt. Det er et meget... rumtemaet map-ish. I like that. Lad os prøve at kigge på nogle af de andre ting herinde. Der er noget duels. Stats, jeg har selvfølgelig tabt en duel, det er klart. Jeg kunne synes, det ville være fedt, der står duel oversigt og sådan nogle ting, og oversigt og dansk og sådan noget, så hvorfor står der wins og loss? Der ville jeg, altså, hvis det var mig, så havde jeg nok skrevet, vundne kampe eller tabte kampe. Mere fordi, at hvis alt andet er på engelsk, eller undskyld, dansk, så synes jeg, at det er mærkeligt, man skriver sådan nogle ting her på engelsk. Men ellers udmærket leaderboard. Igen, der kunne stå oversigt eller... top 10 eller whatever. Men fordi der står, jeg ved nemlig, at der står top 10 alle andre steder, så hvorfor står der ikke top 10 her?
Nu skal jeg se. Ja, ja. Der er en, der har 87. En mod en wins. Damn. Så har vi nogle missioner hernede. Igen. Dræb 25 spillere. Fuldfør en kontrakt. Og samle 20 stjerner, selvfølgelig. Og kontrakter. Tryk her på vælge en kontrakt. Og der er nogle kontrakter hernede. Der er fighter 2, dræb 7 spillere. Okay, så der er kontrakter, og så er der missioner. Så kontrakter, det er, hvor du kan vinde nogle penge. Og missioner, det er... Jeg ved ikke, hvad du vinder med missioner. Måske vinder du stjerner, I guess, hvis jeg skulle give et educated guess. Men det synes jeg, det ser godt ud. Nu skal se. Det står måske herinde, faktisk. Jeg har bare overset. Nej. Jo, her. Prestige. Du når et bestemt antal XP, stiger du prestige. Okay, så man får måske XP for at gennemføre det her. Det kunne godt ligne sådan... jeg er Lunar 2 lige nu. Det passer meget godt. Lunar 2. Skal se. Yes, okay. Så han skriver lige til mig, at jeg kan købe et rumskib i højre. En af de ting, der altid har været på Quantity, lige siden Quantity åbnede, det har været det der med rumskibe. Så du kan købe et rumskib, og det er et rumskib, jeg kan ikke huske, hvad det var. Jeg tror, det er sådan et privat lille celleområde, hvor du kan opbevare dine ting. Jeg kan ikke huske det, men jeg kan lige prøve at se her. Alle de ting, der er her, det er alle ranksene, der er henne. Og alle de forskellige kits. Så dem, der er herovre, det er de forskellige ranks, der er på søren, så vidt du husker. Og den der herover, det er de forskellige kits, som man kan få herinde. Og jeg tror, kits, det er sådan nogle, man kan købe in-game, men du kan også godt købe det i butikken. Og ranks, det er vist kun i butikken. Jeg kan lige prøve at tjekke. Jeg kan ikke huske det. Det var i hvert fald sådan, det var dengang. Jeg ved selvfølgelig ikke, om det er det samme i dag. Vi kan lige prøve at kigge her. Kits, keys, ranks. Lad os kigge på ranks. Dyrest rank koster 200 kroner. Det er lige til den dyre side, men ved du hvad? Altså, der er fire ranks, så det gør ikke så meget, så længe der er noget billigt. Og det er der. Der er Orion, den er okay billig med 80 kroner. Og det billede hernede. Og Apollo. Så det er udmærket. Og så er der de her kits. Det er keys. Det var ikke det, vi skulle. Der skulle være en tilbageknap derinde. Am I right? Ja. Star. Astronaut. Meteor. Alien. Og Nova. Det er de mærkeligste kit-navne, jeg længere har set. Ikke tilgængelig. Det der kigger jeg ikke tænker på det tidspunkt. Jeg tror, kit Star, det er noget, man kun kan få, hvis man har købt nogle andre ranks eller sådan et eller andet. Der var noget med det. Jeg kan ikke huske det. Og der står ikke nogen steder. Der mangler nogle informationer, når det kommer til de her ting, du kan købe, synes jeg. Ærligt. Altså, du kan se her, hvad man kan få at trykke for at købe 10 Saturn Keys og sådan noget, men man ved ikke, hvad det er. Og hvis jeg nu går ned på ranks hernede, så trykker jeg for at købe Apollo Rank og Quantity Rank. Men du kan ikke se nogen steder, hvad det egentlig er. Du kan se, hvad du kan få i kittet til dem, hvilket er nice. Du kan få de her ting. Daily Crate og partikler og events, det er så de ting, du kan få herinde i kittet og sådan noget med der. Man skulle have haft adgang til den her menu i Kit Preview. Inden fra menuen, synes jeg. Og EC Eat og 4x PVS og sådan nogle ting. Det er så... Det synes jeg, man skulle have haft. Så der skulle have været mere informationer på den. Her er vi selvfølgelig top 10'erne. Killstreak, døde, points. Lad os kigge på dødsfald. Der er... der er en, der har 949 dødsfald. Det er ikke tosset. Stats. Okay, så det er Lunar 1, Lunar 2. Så det er mit ELO, right? Neptune, du. Ja, her... Nej. Okay, så det er Neptune 1 til 3, og så du. Det øverste, det er Stellar. Okay. Og så har vi Kills, Stealth, KDR, ELO, Rank, Streak, Ikosa og Untime selvfølgelig. Det er klart. Så det er udmærket, så det er alt der her. Nu skal lad os prøve at se, om vi kan finde det sted, vi kan købe. Hvad er det her? Top 10, band top. Ah, okay. Ja, det er 112.000 er ikke helt så meget, det er Ketsuffix. Hvad er det? Alien, okay. Så kan man vælge, hvad for et suffix man vil have på for ens kit. Så man kan vælge et kit suffix, og hvis du har købt en af de her kits, så kan du putte det på som et suffix. I like that. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg er rigtig nice. Men hvad for noget suffix har jeg? Lige nu der har jeg Envifox og Lunar. Så kunne jeg forestille mig, hvis jeg... hvis jeg har de der et suffix mere på, så ville mit navn da være ret langt, vil det ikke? Det kan også være, at mit spiller her bliver skiftet ud. Jeg ved ikke. Teams. Det er som et team chest, team level, team hjælp, medlemmer, bank, shop, top, stats. Du kan mange ting med Teams herinde. Det er godt at se. Så jeg har oprettet Teams, nu kan se Envifox. Og hernede der kan du få så for keys. Der er bartender. Og igen, de her drik og drinks og madvarer og sådan noget, dem kan du finde ud af arenaen, og så kan du komme her tilbage. Og når du har fundet dem ud af arenaen, så kan du bruge dem her, og når du så spiser dem inde i arenaen, så får du power-ups. Det er noget, der altid har været på Quantity, og en af mine favorit-features, der var herinde. Der er nogle keys, du kan købe herinde, udmærket.
Der er noget coinflip. Ingen coinflips. Nej, okay. Og så er der noget jackpot herinde. Udmærket, så du kan sætte nogle penge i puljen. Stor jackpot, mellem backpot, lille jackpot. Og jeg har ikke puttet noget ind. Så det er udmærket. Alright. Lad os prøve at se, om vi kan finde de der... der er noget, du søger her også. Jeg bliver distraheret hele tiden. Det er nok okay, du søger der herovre. Og en auction house, I guess. Ja, det er en helt normal auction house. Udmærket. Yes, yes. Lad os prøve at se, om vi kan finde... lad os prøve at se, om vi kan finde der, hvor man køber rumskib engang. Jeg fandt shoppen. Den er hernede, og jeg tror, at Donator Shop er på den anden side derovre. Og jeg fik at vide, at man kan købe rumskib hernede. Det kan man. Altså, jeg kan kigge på nogle shoppriser. Okay, så... det er sådan nogenlunde, altså det er færre priser, synes jeg faktisk. Måske er de der en lille bitte smule dyre og lidt grindy, men ellers så ser det færre nok ud. Lad os se, om jeg kan få for de her stars. En for 16. Ja, altså, ja okay, så du skal dræbe fire personer eller sådan noget, før du kan. Og så kan du selvfølgelig miste dine stars, det er selvfølgelig klart. Lad os prøve at se, om vi kan købe et rumskib hernede. Jeg har fået 5.000 hernede, så jeg kan købe et rumskib. Lad os prøve at se. Opgradering, dit rumskib. Andre rumskibe. Okay, så vi kan gå over til mit rumskib, I guess. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Så den opretter like et fysisk rumskib til os, som vi kan komme over til. Og det ser sådan her ud. Fantastisk. Ja. Det er det samme, de havde på det sidste. Og så kan vi opbevare vores ting hernede. Og vi kan enchant herop, selvfølgelig. Yes. Det er ligesom i stedet for celler, ikke? Så opretter den sådan rumskib til en, som man kan komme over og være ved. Ganske udmærket. Lad os se. Det synes jeg, det er rigtig fedt. Og det er det andres rumskib, så du kan se, der er et rumskib derovre også, og det er det vores rumskib, og der er et rumskib derovre også. Så vi kan se, at det er alle de forskellige skib, der er herovre. Så det er rigtig fedt. Det er en af de fede features ved Quantity. Om ikke andet, så kan jeg anbefale jer at spille på serveren for det her alene. Og der er også en anvil, hvis I har lyst til at opgradere vores ting. Jeg skal selvfølgelig opgradere mit rumskib med en anvil, og jeg kan opgradere mit rumskib med, med unlock af flere ting og sådan noget. Det er ganske smart. Lad os prøve at gå tilbage til Arena 1. Jeg har lidt lagt mærke til, at Quantity har fået et nyt flot logo på Discord herinde. Nu kan I selvfølgelig ikke se det, fordi jeg optager med et spil, ikke? Men det er et rigtig fedt logo, de har fået, så det er fedt nok, at der er udvikling i den. Nu har vi været rundt og kigge på mappet. Vi har været rundt og kigge på alle de forskellige ting, du kan herinde. Shoppen hernede, vi har også været nede og kigge på priserne. Jeg har selvfølgelig ikke adgang til Donator Shoppen, men jeg gad godt lige at se priserne på den. Jeg kan lige spørge, om I må se den hernede. Hey, Kendrix. Fordi at, jeg kunne godt tænke mig at se, hvor meget, altså hvad man egentlig får for det. Dernede. Jeg kan se, at... ja. Du var lige foran mig, Kendrix. Like. Jeg ved ikke, hvad han lavede. Yes, prøv nu. Danke. Okay, han gav mig bare lige adgang til donationen. Så jeg synes bare lige, vi skal se, hvad det egentlig er, man får. Så like, en star hernede. Du kan sælge en star hernede for en mere, end du kan sælge den over den anden. Det synes jeg på en måde ikke, det er det værd. I'm sorry, Kendrix. Det synes jeg virkelig ikke, det er det værd, fordi... like, over den anden normal shop, der kan du sælge for 16. Hvor at herovre, der kan du sælge for 17. Så det har ikke nogen forskel, hvor mange kills, du skal få med mindre priserne herovre er billige. Det er de. De er billige nok, men ikke billige nok, hvis det giver mening. Altså, det vil sige, at de er måske en 10% billigere eller sådan noget, men det virker ikke til, at de er super billige. Og det betyder, at du faktisk ikke rigtig får noget ud af at købe donater herinde på nogen plan. Hvilket er lidt ærgerligt. Du kan se hernede, der står Kendrix med en skin, hvor der er nogle events og partikler og daily box osv. Og der kan man åbne sin daily box. Jeg skal se, hvad det er for noget. Ja, vi har selvfølgelig ikke adgang til nogen af dem, fordi der er ikke nogen af de her ranks her. Men så kan du åbne sådan en deleboks, og så kan du få nogle ting og sådan noget. Det synes jeg, det er fedt. Men der er der er der vist også lidt en anden shop. Jeg overser det bare. Jeg ved det ikke lige. Jeg kan lige gå derovre. Nej, i den anden shop, der er der noget enchant, ser du til. Så det er det samme rum i den anden shop. Det er enchant hernede. Så kan du enchant med noget sharpness og noget om breaking og fire aspect og whatever. Det er bare en lille bitte smule dyrt. Og ja, det er jo, hvad det er, ikke? Men nu ved jeg det. Så det er hernede, man kan enchant. Alt i alt, så synes jeg, at serveren den har udviklet sig. Både på nogle positive måder, og også nogle negative måder. Jeg synes, der var lidt mere variation i ranks, det sidste jeg var herinde. Jeg synes også, at det var mere værd at købe rank herinde. Til gengæld synes jeg, at mappet er blevet en helt lille flottere. Og serveren er blevet en helt lille pænere. Serveren er stadig 1.8. Og det synes jeg er ærgerligt, at du ikke kan join med de andre updates herinde. Jeg synes ikke, jeg kunne få lov at join med min 1.16 client herinde. Ellers ville jeg gerne have set mappet med Shaders, det kunne være. Frederen, jeg kan lige prøve igen lige om lidt.
Så lad være med at tage mit ord for det. Prøv at se, om I kan join. Jeg kunne ikke lige før, nemlig. Det er en rigtig fed server herinde. Jeg vil gerne have lov at give serveren. Sidst jeg fik den 6 ud af 6 diamanter. Det var egentlig min top. Verdict, jeg kan give på serveren herinde. Men den er faldet lidt, synes jeg. Så jeg kunne godt tænke mig at give den 4 ud af 5 diamanter. Det er en rigtig fed KitBB-server. Stadig en af mine favorit KitBB-server med deres features. Med temaet herinde og så videre. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at kvaliteten på de ranks, man kan købe herinde, er faldet en lille smule. Men de har beholdt alle de ting, der gjorde quantity, og det synes jeg, det er rigtig fedt. Så hvis jeg kunne tænke jer at spille på en ny, rigtig fed KitBB-server, som gør nogle ting anderledes, og prøver at være noget, andre server ikke prøver at være, så synes jeg, I skal tjekke quantity ud. Det er en rigtig fed server, og jeg fik timer til at gå herinde og sidde og hygge med de andre. Jeg er ikke den bedste til PP, men jeg kunne da sidde og snakke med dem, der sidder herinde. Og de har stadig deres Discord-server, som er udmærket setup, hvis I mangler community at være en del af. Så hey, jeg kan anbefale serveren. Det er det, der tæller. Hvis I kunne lide den her video, så husk at give den et like, give den en comment og give min kanal et subscribe. Og så må vi se, hvad for en server jeg anmelder i min næste episode. Hvis I har en server, jeg synes, I skal anmelde, så tjek den ud. Der I kan skrive, metoden falder. Hvad er det? Okay, jeg er ikke med. Metoden styrtet. Not sure, hvad det var. Men jeg tror, at det var et eller andet event ude i arenaen et eller andet sted. Yes. Hvad hedder det? Nå. Godt timet. Men hvis I har en server, I synes, I skulle tjekke ud, så skriv ned i kommentarfeltet eller noget, så må vi jo se, hvad der sker. Tak fordi I smed, og hej folkens.